Jeg sidder her med Helle og Sente fra Fuld Strøm, der er brugerbande på Nykøbenværkstedet til Storebæltsfestival 2017. Har jeg også været flere år på Storebæltsfestivalen? Hvornår var første gang? Ved du noget om det, Helle? 2013. 2013. Okay. Det er også lige at optræde for mange publikummer, og hvorfor? Ja, det er meget skægt. Det rører mig. Når først jeg kom op på scenen, så rører det mig. Men i starten, der var jeg lidt skrækslag. Det rører jeg ikke, når vi først er kommet i gang. Hvor mange gange har I optrådt i år? Kan I huske, hvor? Vi var i Nyborg og optrådte nede ved Danmarks Dejligste i en fredag. Nej, det var 14 dage siden. Ja, 14 dage siden. Ja. Okay. Har I nogle nye sange? Og melodier med i år? Ja, det har vi faktisk. Vi har Dodie and the Dodie og Sandstorm fra Rasmus Sebak. Ja. Hvad har været den bedste oplevelse for jer i dag? Det var dernede i Nyborg. Ja, det gik meget godt i Nyborg. Mm. Hvor lang tid har I altså band eksisteret, og hvor lang tid har I været i bandet? Vi... Det er så mange år siden. Ja, det er mange år siden. Altså nu skal du tænke på, det har jo været stoppet nu her lige et stykke tid, fordi der ikke er mange hopper fra, nogen falder af jer, og så skal de starte op igen og sådan noget der. Så vi ved ikke, hvor lang tid de har været. Nej. Okay. Men jeg vil sige mange tak for det, I ville have med til interviewet, og så må vi jo få brygget det sammen. Så mange tak. Ja, tak. Selv tak.